Hej. Det er Rikke. Det er Karoline. Hej. Hej, Trine. Kom over, ja. Vi laver en knæsfisk. Jeg kan lave en blok. Blok, virkelig. Hej, hej. Okay. Men, hvorfor? Ja. Ja. Kom, tak. Gå væk, hop. Nå, har som sagt vil vi lave en blog. Og, det er så det vi gør. Og der kommer alle mulige videoer med tips og råd, og hvad hvis nu vi har problemer og sådan noget. Og hvordan vi hygger os. Så kan vi tude. Okay. Foran kameraet, ja, det kommer jeg til. Og så skal vi lægge make op på hinanden, og vi skal hygge. Og mig. Og det er min papbror. Jeg skal også lægge en make op på. Den er jeg med på. Det er vores næste video. Ja, så var det. Ja. Okay. Jamen, så er der noget at glæde til. Okay, så den larmer. Ja. Det er dejligt, piger. Vi kommer nu. Vi skal til at rydde op. Okay. Der er simpelthen så mange. Skal vi rydde op? Ja. Men du skal godt hjælpe mig. Nej, jeg gør det hver gang. Og jeg gør det næsten med Ja, du kommer ikke til at gøre det hele i dag. Hej. Hej. Så